Det er et billede, hvor vi lige har sat op, og jeg lige nyder en kop kaffe og kigger på Jakob, der varmer op. Når man stiller op, så er det jo alt lige fra professionelle teatersale til gymnastiksale ude i en lille bitte by på Midtjylland. Det er meget det samme, selvom omgivelserne de ændrer sig. Nogle gange kan en gymnastiksal være lidt kønsløs, men andre gange kan den være enormt intim. Det kan jo være rigtig svært at få unge til at komme med i teateret, fordi det er sådan noget gammeldags noget, og der er ikke nogen visuelle effekter med 3D og sådan noget der. Så jeg tror, det er rigtig, rigtig godt for de unge, at teater kommer til dem, så de ligesom kan opleve det, som jeg er heldig nok at opleve næsten dagligt i mit arbejde. Det er altid en positiv oplevelse.